Det typiske billede af en dørmand på et diskotek plejer at være noget med en mand med brystkasse i størrelse ekstra large og så ganske kortklippet hår. Men på diskotek Shakers i Kolding, der har man valgt en helt anden model. Jo ældre man bliver, så er det vel med at få dækket lidt skavanker, hist og pist. Carina Dam er kvinde med stort K. Så er jeg faktisk næsten ved at være klar til at gå. Mor med stort M. Og husk nu, hvis der bliver noget, så ringer I bare. Ja. Elsker jeg. Og så er hun normbryder med endnu større N på vej ud i Koldings natteliv. Ikke for at feste, men for at sørge for, at der er trygt. Det værste, der kan ske, det er simpelthen, at folk begynder at komme op og skændes og råbe og skrige og bliver en stor kæmpe slåskamp. Carina Dam er nemlig dørmand. Eller folkelejken. Svendegilde. Eller rettere, dørkvinde. Rent personligt så giver det også mig noget, både i form af, at jeg rykker nogle grænser for mig selv, men også det, jeg kan se, at jeg gør en forskel på nogle mennesker. Der var simpelthen et trappetrin. Pas lige på. Jeg kan jo se episoder, hvor Carina eller Lea er gået til nogen, hvor jeg ved, at det vil have trigget nogle af de vanlige kollegaer. Og så vender de lidt rundt og er hurtigere til at tage ved. Det oplever vi slet ikke med pigerne. Husk, hvis I går ud, så skal I om bag køen igen. Men skulle lunden alligevel brænde ud, er der også råd for det. Klap nu af. Jeg gider ikke. Kung fu og boksetræning er Carinas modtræk til brede skuldre. Hun er ikke bange for at komme ind og få nogen ved hovedet. Og heller ikke give nogen igen. Men det er sidste udvej, også i aften. Det vi kvinder kan, det er at få folk talt til ro, inden der bliver noget stort problem. Hurtig afgang. Kollegerne kalder øresneglen. Der er brug for hjælp. Hvad sker der her? Hvad er problemet? Vi kan lige have noget at snakke. Ja, det er fint. De mandlige gæster, der kommer, de har mere respekt, eller mere smilende. De vil ikke, hvad skal man sige, være umodne på den måde at stå og råbe og skrige eller sige noget dumt til den. Havde det været en mand, så kan de bare sige, hold op kæft, det vil ind, og jeg ved dit. Men sådan vil de ikke opføre sig over for en kvinde. Prøv at høre, hvad jeg siger. Der er ingen grund til, at du begynder at gribe fat i ham. Er vi enige om det? Ja. Så kan du bare gå. Altså, vi er her for at hygge os. Ja, men skal vi blive op ind, når man først har snakket pænt sammen? Det er i orden. Men lad være med at gribe fat i dem, fordi der sker kun én ting, og der, ja. Så ryger du også ud. Ikke også? Ja. Er du slet ikke bange? Nej, det er, jeg ved jo, det er en del af jobbet. Jeg kan risikere at få et par på hovedet. Og hvis man ikke er indstillet på det, jamen, så er det det forkerte job, man har. Jeg vil gerne have noget hjælp til Funky. Sådan bliver det ved. Så tager du ham med helt ud. Og prøv, det sidste gang, jeg kommer og tager fat i dig i dag. Til klokken er lidt i seks. It's not allowed to have jacket inside. So you just put it out there and just go inside again. Endnu en nat, hvor balladen blev smilet og ikke smidt ud. Tak for i dag. Kom godt hjem. Jo, tak. Jeg er sikker på, at jeg har gjort en forskel. Vi har kunnet snakke om det, og så er det ligesom, så er det været det. Så jeg synes, at jeg har gjort det, der skulle til. Ha' det rigtig godt. Og diskoteket i Kolding har indtil videre to kvindelige dørmænd.